Mit navn er Peter Danholt, og jeg er lektor her på informationsvidenskab. Og jeg skal stå for jeres undervisning i de første par uger af jeres forløb her på informationsvidenskab. Jeg glæder mig meget til at møde jer alle sammen. Informationsvidenskab, det er en spændende størrelse. Det jeg laver her på stedet, det er, at jeg er meget optaget af, hvordan man indfører ny teknologi i sundhedsvæsenet. Og hvad det egentlig gør ved arbejdet, hvordan man designer de der teknologier, hvordan man inddrager dem, der skal bruge teknologierne i de processer, og hvilke konsekvenser det har for arbejdet og for de mennesker. I den faglige workshop, som jeg skal stå for, eller som jeg står for i de første rusuger, der skal vi lave nogle øvelser, der egentlig på mange måder sådan sætter af for, eller er det, som hele informationsvidenskab handler om, nemlig undersøge noget teknologi, hvordan det bruges, hvem der bruger det, hvor de bruger det, og hvad der sker i de processer. Så det skal nok blive rigtig sjovt.